se, de har vundet en halsløjtejder. Altså, ja, ring ølmæssigt set. Se, jeg har vundet oppe på en morgenvisit hos en dame, som jeg har noget kvem sammen med. Altså åndigt, fuldstændig plutonisk. En gift mand, han skal holde sin erotisme inden for sin egen brors fire vægge. Og særligvis af husassistenten Brun. Se, den dame, som jeg har vågen i besøgelsehus, lyder navnet Jacobsen. Og jeg leverer hende ovadige ord til en ordbog, som hun giver ud. Se, hun, jeg havde en halsende stykker i dag, og der var rigtig dubre ting imellem. Men hun sagde, at hun kendte den. Og så fik hun det hele under et for 5 kroner. Skønt at have det langt nejen under tariffen. Men jeg synes jeg til hende, Jacobsen sagde, jeg har her et ur i låset konfirlut, men det slipper jeg ikke ud under 18 kroner. 18 kroner, det er dyrt, Florian. Dyrt, Jacobsen. Det er røverindkøb, Jacobsen. De ene ord, det vil blive en brydelse for deres bog. Det vil sætte sving i byens samtlige hypofyser. Og de vil skaffe dem Karl Møllers lechat for sorgfugle. Og gamle Karls bad og fundet, som ellers kun uddeles til meget drivende øldrikker. Men de skal tage brysthuller på Jacobsen, når de slipper ordet ud af konvolutten. For det ord, det vil få den til at sippe. Se, hun prøvede på fritemål. Kvinderne, de er så nysgerrige her i landet. Se, det er ikke som i England, hvor en dame, der var gift med en oberst, ja, først efter 5 års ægtenskab opdagede, at obersten var oberst inde. Nå, det er jo også meget tåget i England. Det kaldes for 18 år i Malmø for demme. Se, jeg står her og siger ikke så få utilbørlige ord. Men hjemme, der er det kællingen, altså madammen, fruen, altså min hustru, som fører ordet. Og der er en mindre lejlighed, så er der kun plads til et organ af gangen der. Naboerne, altså the neighbors, de kalder min kone for talefilm. Nå, men så slemt er det nu heller ikke. I går, så siger hun, Florian, siger hun samme øre, vær med ud til Hvidøre, auktionen derude, så siger det ved jeg sgu ikke. Det eneste kvem, jeg har haft sammen med kongefamilien, det er, at jeg har solgt kejserindepæger fra vogn af. Nå, vi tog altså derude, slæskede derude. Kællingen, altså min fru, min hustru, madame, hun ville gerne have en af appetiterne derude. Men sikkert slåsmål, der var noget for fattige der, for de havde et både giftfigurerne og sengeforliggerne. Derimod så blev min kone af med sin hat, som af hun havde lagt fra sig, på en gyrydong, for den kunne ligge og dampe af. Men lidt efter, så blev den sgu råbt op, så hørte vi auktionæres råbe den op, hatten her, som ordepotte skjuler fra Kaukasus. Ja. Og det er jo din gamle beskidte chakou, den gik op i 1200 kroner. Den blev købt af en, der hedder Pogsav. Han skal bruge den på skala til næste år. Ja, det var dubra. Jeg støtter gamle Carlsberg, det samme gør min far. Skønt hang til stærke drikke, jeg oprindelig ikke har. Men mindst 1,5 euro til kunst og videnskab, der går af være en pisler, som på vold og lommetab. Den er svær at tage, men jeg må jo have, hvor nødig jeg vil, mindst en snes per dag. For rullekonens mand, han gør hvad han kan, når blot det kan gavne Hamses fædreland. Jeg elsker Bodil Ibsen, men hun har bidt mig af. Jeg bare ikke besluttet nu en grusom hævn at tage. En dag, når hun og bilen er på en længere tur, og ventes på teatret kl. 7, står jeg på lur. Pludselig det sker, en bagring punkterer, så Bodil forsinkes mindst 3 kvarter. For rullekonens mand, han gør hvad han kan, når blot det kan gavne på Pontoppo Dan.
ruste af. Hæren kan gå hjem i seng. Min gudskelov, min kone, får hvert år en kraftig dreng. Frivilligt drengeforbund, de straks bliver medlem af. For når hæren skal på græs, kan de geværet overtage. Nummer 9, Andres, er sidst i vores kreds. Men jeg bliver ved, til vi får en snes. For rullekonens mand, han gør, hvad han kan. Når blot det kan gavne hamses fædreland. En flæ, nu er jeg stolt. Fæt, der er jo en, det isner i. Nu ølet er for koldt. Nu skal den til dentisten. Uha, den bliver vist vas. Den skal lokal bedøves med den nye latrogas. Der skal bores i. Den skal være fin. Om så jeg skal dø i hans stol af grin. For rullekonens mand, han kan hvad han kan. Nu blot ikke kan glæde ham til svigsomstand. Thank you.